Hej Lotte. Du er her til barn- og refleksterapikursus med din datter Alba. Ja. Ja, og det er et hjemmetræningskursus, et projekt, vi holder, som er specielt for epilepsi. Ja. Så hvor gammel er det, Alba, hun er? Hun er blevet 3 år her i marts. Hun er lige blevet 3 år. Ja. Og Alba, hun har blandt andet epilepsi. Ja. Kan du sådan fortælle om, hvordan er Albas mønster i hendes epilepsi? Ja. Altså, Alba debuterede med infantil spasmer, da hun var 5 uger. Og så har haft et varierende forløb, eller voldsomt forløb, hvor vi har været på 8 sygehuse med diverse ting. Og diverse anfaldstyper. Og den sidste lange stykke tid har vi sådan kalorien ned til milde anfald. Men stadigvæk mange om dagen, eller forholdsvis mange om dagen. Hvor mange om dagen? Har du sådan et nogenlunde fast? Det er meget varierende, og det er for en periode af gangen, og så ender det sig. Og vi har haft den bedste periode, vi har haft nogensinde, har været på 10 uger med 5 i ugen, og det har været fantastisk. Og så har vi andre perioder, hvor hun har 30 om dagen, eller ja. Alba, får hun mest anfald, når hun er vågen, eller når hun sover, eller begge dele? Jeg tror, der er meget at gøre med, hvad medicin hun får, for en gang fik hun altid i søvne, og lige nu får hun aldrig nogensinde, når hun sover. Nej. En gang fik hun i opvågning, men det får hun heller ikke nu. Nej. Lige nu er det i vågen tilstand, og det kan være tit, hvis hun rykkes fra noget til noget andet. Ja, indtryk af situationer. Ja, lige præcis. Eller hvis hun bliver forskrækket, eller hvis der kommer en lyd, eller nogen, der kommer ind ad døren, eller ligesom hvis hendes hjerne lige skal... Hun klarer sig faktisk fantastisk godt under det her kursus, fordi det har faktisk gået med så mange mennesker. Vi er over 40 mennesker i huset i dag. Fantastisk, ikke? Ja, det gør hun. Hun er ligesom en stor bekymring. Ja, men hun er faktisk faldet rigtig godt ind, hvor det ikke ser ud som om, at det trigger hende så meget mere. Ja. Så det er i hvert fald positivt. Ja, ja, det er en god start. Kan du fortælle om, hvilken medicin, som Alba får lige nu? Ja. Hun får Cephalex, og der får hun forholdsvis meget. Og så får hun Sonogran og Enovalon. Ja. Så du har faktisk været igennem hele spektret af forskellige epilepsimediciner i 3 år? Ja, jeg tror, jeg i hvert fald kunne have været. Vi har været sådan meget strikse i forhold til det. Ja, det har vi. Og vi har også haft nogle gode andre forældre, som har været på år længere fremme, som har lignende sygdom og forløb. Og vi sådan har prøvet at tage deres løsning. Ja. I stedet for at skulle give dem 10 først. Så du Men vi har prøvet en del, Du har en fornemmelse af, at medicinen påvirker også negativt? Meget negativt. Altså egentlig er vi sådan meget ambivalente med medicinen. Ja. Altså der er både bivirkninger, men jeg tror også udviklingsmæssigt, så kan det på nogen måde sætte lige så meget i stå, som andet. Ja. Så det er en balance. Det er jo det, vi oplever. Ja. Så det ville være en drøm for jer, hvis vi kunne gøre... Alba medicinfri? Ja, det vil være den største drøm. Ja. Eller største. Det vil i hvert fald være fantastisk. Altså, det gør vi noget for trivsel også, ikke? Ja. Så du er ligesom meget enig i, at epilepsi faktisk er et stort problem i hverdagen? Det er det største. Altså, vi har en... Ja, det fylder alt i hverdagen. Ja. Og det gør det jo for alt. Altså, både for Alba og for familien og alt. Det influerer på alle sociale ting og... Ja, en enorm belastning. Ja. Man står lige og skal tage moster Karens fødselsdag, og så pakker man ud igen og bliver hjemme. Ja. Eller tager på hospitalet. Ja, lige præcis. Sådan er dagligdagen. Det er meget, altså meget, meget, meget stressende for alle. Ja. At man, også at man skal holde øje med et barn hele tiden. Og, dag og nat. Ja. Så det er meget i fokus, og det er et meget vigtigt objektivt. Ja, bestemt. At, altså, det er også en af grundene til, at hun ikke er i institutionen, fordi vi ved, at de kan ikke holde øje med hende. Altså, nej. Kan du sige sådan kort, hvad er det for en sygdom, Alba, hun har? Hun er født med noget, der hedder tuberøs sclerose, som gør, at kroppen danner tumorer i forskellige organer. Der er en masse i hovedet, som gør, at hun så, det er dem, der laver epilepsien, har så også fået nogle i nyrerne, og det kan være i hjerte, altså, det kan være på huden, det kan være i øjne, det kan være i nyrerne, i alting. Lungerne? Ja. Overalt? Hun har i hovedet og i nyrerne. Og nyrerne er noget, vi først har fået at vide her i marts. Så hver år eller hver halve år på forskellige organer er hun til scanning. MR-scanning eller en ultralyd. Og det kan kun blive værre, kan man sige. De forsvinder ikke. Så enten er det status quo fra sidst, og så er det det bedste svar, man kan få. Eller så er det blevet værre. Og så er der forskellige ting, man så skal forholde sig til. Behandlingsmæssigt og hvad skal man sige, undersøgelsesmæssigt. Ja. Får hun noget andet medicin end epilepsimedicin? Nej, der er ikke rigtig noget medicin. De er i gang med at forske med noget gammel kraftmedicin. Så. Ja.
Hvor siger du, når du siger Alba har i hovedet, ved du præcis i hvilken hjernedel, i hvilken hjernelappe? Hun har en større, altså tuberose knuder er noget forskelligt. Der er tre slags, og det er sådan meget teknisk. Men der er en stor en, som sidder tæt på det motoriske center. Ja. Og udover det, så har hun bare rigtig mange små i alle lag. Altså rigtig mange små. Ja. Så mange er de ikke tæller. Det siger ikke 10 eller 20. Det og har man registreret nogle steder i verden, ved du det, at man har kunnet for eksempel stoppe en proces af den slags? Det ved jeg faktisk ikke, men jeg ved, tænker, at det, den medicin, som de arbejder på, det er det, de ønsker at opnå med den. Ja, det er, at kunne stoppe processen. Pause processen. Ja. Og eventuelt få dem til at skrue. Nu er det jo en genetisk sygdom. Ja. Er der nogen i jeres familie, nej, der overhovedet ikke? Nej, der er to tredjedel af tilfældene er nyopstået. Ja. Og vi er, ja, hun er så på det ukendte gen, der findes på tre, så vi er gentestet, men vi har ikke et gensvar. Fordi hun, de mener, der er et tredje gen, som tuberose kan være på. Det er, ja, det er noget, selv lægevidenskaben ved meget lidt om. Ja, lige præcis. Ja, men vi, som udgangspunkt, så er det ikke noget med nogen af os at gøre. Vi har ikke et eneste symptom. Nej. Så. Nu kunne du tænke dig selv, hvordan var din graviditet for eksempel? Helt fuldstændig. Ja. Fuldstændig efterbogen. Hun er født på dagen, bare i 3500. Ja. Og din graviditet var normal? Ja. Ja. Ingen problem. Du har ikke selv fået medicin for eksempel, mens du var gravid, ja, eller hvad i forbindelse med noget, hvor man kunne tænke sig nogle giftstoffer, oh, ja, eller et eller andet, eller heller ikke din mand. Nej. Nej. Ja. Nå, men vi er så her for at se, om vi kunne ændre på i første omgang epilepsien, og lade os se, hvad der kunne ske med andre ting. Ja. Så det bliver meget spændende at følge og se, hvordan det kommer til at gå. Ja. Ja. Så vi er meget glade for at se Lotte og Alba her til vores projekt. Ja, jeg tror, at du har været en af dem, der også rigtig har gået og ventet på, at det skulle ske. Ja. Så vi er glade alle sammen. Vi er glade alle sammen. Men det bliver spændende at høre, Lotte. Tusind tak. Ja.